J'aimerais bien voir. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan sådan en imperialistland rigtig ser ud. Kom med, så skal jeg vise dig et lille fællesmarkedsland, som hedder Danmark. Det her er en stor by. Den ser ikke særlig indbydende ud. Men lad os prøve at køre derind. Velkommen. Og hvad kan jeg være til tjeneste med? Ja, jeg vil gerne se, hvordan det foregår i Danmark i dag. Ja, vel ja. Ja, Danmark er et rigt land. Vi lever i velstand og trivsel. Har der ikke været nogen krige for nylig? Kære ven, Danmark er et fredeligt land. Vi danske afskyer vold. Vi deltager ikke i nogen krige, men vi tjener naturligvis en hel del på dem. Har I haft nogle kolonier? Naturligvis har vi haft nogle kolonier, men det er længe siden nu. Vi har jo altid været imod undertrykkelse af andre folk. Engang var Grønland en koloni. Det er det ikke længere. Nu er det en del af Danmark. Kalder de det? Men vi har jo haft held til at udnytte andres kolonier. Det vil sige, i dag hedder det jo ikke længere kolonier. Nu hedder det jo ulande. Vi vil selvfølgelig gerne have, at alle skal kunne spise sig med det. Men vi må jo først og fremmest tænke på os selv. Hvis vi skal følge med i den stenhårde konkurrence, ja, så bliver vi faktisk nødt til at udnytte ulandenes billige råstoffer og lave lønninger. Hvis vi ikke havde haft ulandene, hvor havde vores største selskaber så stået i dag? Hvis ikke vores store foretagender havde kunnet udnytte ulandene, ville de bryde sammen. Tusinder af arbejdere ville blive arbejdsløse. Det vil sige, at folk her lever af at arbejde for selskaber, som undertrykker fattige på den anden side af jorden. Det er for åndssvagt til, at det skal være sådan. Og jeg er aldrig bange for arbejderne, som er så mange. Vi tager magten for jer få kapitalister. Ja, helt roligt kan man jo aldrig være. Men så længe de har tillid til deres ledere, bliver der ikke noget vrøv. Af og til mødes finansfolk, fagforeningsfolk og folk fra regeringen for at drøfte vigtige sager, og de kommer godt ud af det med hinanden. Man kan ikke give folket frihed med den ene hånd, hvis man holder undertrykkerne i den anden. Men er det ikke staten, der bestemmer? Nej, naturligvis ikke. Kapitalisterne har den egentlige magt. Det er jo dem, der ejer det hele. De bestemmer, hvad der skal fremstilles, hvor hurtigt arbejderne skal arbejde, hvor meget de skal have i løn. Staten er kun til for at give kapitalisterne større fortjeneste og opretholde ro og orden. Staten fjerner den værste elendighed med socialhjælp og pension og enkelte reformer. Den flytter folk fra landet til vores fabrikker i byerne, og børnene lærer i skolerne at blive effektive arbejdere. Hovedsagen er, at de arbejder og ellers forholder sig i ro. Og vigtigst er at blive gode forbrugere. Vores store selskaber fremstiller jo så uendelig mange ting, som skal sælges. Hvis varerne ikke sælges, bliver der krise. De skal købe vores frakker, sko, strømper, cigaretter, biler, benzin, gardiner, billigbøger, ugeblade, smør. Biler, benzin, gardiner, billigbøger, ugeblade, smør, køleskabe, biler, grammofoner, kopperbukser, kuldepinde, TV-apparater, chips, rører, maskiner, biler, benzin, gardiner, billigbøger, ugeblade, smør, Det må være en fabrik, det der.
Hvordan er der at arbejde på fabrik? Ja, nu har jeg jo snart arbejdet på fabrikken i fabrikkerne i nogle 20 år, og bliver snart 63. Det bevirker jo, at man efterhånden er slidt noget ned. For eksempel mine ben, de kan ikke rigtig mere. Og jeg har altså faktisk sat mit helbred til, og er jo ikke i den alder, hvor jeg endnu kan få pension. Det er jo sådan på fabrikkerne, at vi kvinder får det dårligste arbejde. Vi sidder for eksempel i forkerte stillinger og laver en hel masse ting, som vi ikke får ret meget betaling for. Og vi har igennem al den tid, hvor jeg arbejder på fabrikken, fået mindre i betaling end mændene, også for at lave det samme arbejde. Vi har haft en kampagne for at få lige løn, men vi er ikke kommet igennem helt billetten. Når man kommer ind på sådan en fabrik, så skal man råbe neglene. Man arbejder efter systemer, der hedder akkordsystemer. Det vil sige, at man på en eller anden måde har en aftale med dem, at man får så og så meget. Det er som jeg laver nu. For eksempel får jeg 1,2 øre per styk. Og da vi altså tjener en 15 kroner i timen på det, så kan man jo nok regne ud, hvor meget der skal til side på sådan en dag. Der er ikke tid til at snakke ret meget med naboen, og der er også meget støj, så det kan ikke lade sig gøre. Hvis jeg sagde, at de mennesker på fabrikken, de overordnede, var nogle venlige nogen, så vil de nok blive forbavset, for de er rigtig flinke og rare, men sådan ligesom på en forkert måde. De kommer om morgenen pænt og siger godmorgen og tager en om skulderen og alt det der. For eksempel så har vi nu fået gymnastik på arbejde. Det skal være så godt. Og så kan folk se, hvor demokratisk man er, når nu at man retter alle de der led ud igen, som man altså i alle de mange år har slidt ned. Det kan jo ikke lade sig gøre, simpelthen. Men det er noget, som man mener er god propaganda også for det, man kalder demokrati. I hele vores samfund synes jeg, at de svage har det værst. De, som ikke tør sige tingene, de, som ikke tør forlange deres ret, ikke engang de ting, som man har nedfældet i overenskomsten, tør de forlange. Og der bliver lavet så mange grøfter for dem, så de ligesom ikke kan andet end falde i dem, og vi kan ikke hive dem op igen. Og det er egentlig de fleste af dem, der arbejder på fabrik, der har det på den måde. Det vi skulle hen til, har jeg sådan tit spekuleret på, var at få en løn, når man kom på arbejde, ligesom andre mennesker. Hvem siger for eksempel, at en skolelærer, han skal lære ungerne så og så meget. Han kan jo også godt være en dårlig skolelærer. Han får da alligevel den samme løn. Her er det sådan, at hvis ikke man er fiks på fingrene og kan lave alle disse ting, så får man simpelthen ikke så meget i betaling. Det er dem, der bestemmer, der faktisk går af med sejren. For vi andre, vi kan så bare skrubbe hjem og sådan være trætte og klare os igennem så godt vi kan. Og des ældre vi bliver, des værre bliver det.